Hej Henning. Hej. Hvorfor har du valgt at være asatroende og ikke kristen? Jeg har aldrig rigtig følt et tilhørsforhold til kristendommen. Så mødte jeg min ven, der hedder John Erik, som var asatro og havde bygget et tempel i sin park. Og der indførte han mig i de smukke, naturbundne ritualer, der er forbundet med asatro. Jeg synes, det er en smuk religion, som også er forbundet med vores Danmarks sande baggrund. Ikke? Kristendom er jo en fremmed ting i Danmark. Tak. Har du noget imod kristendommen eller kristne? Nej, det har man ikke som asatro. Der er vi åbne over for alle. Men jeg synes jo stadig, at kristendom er en meget dogmatisk religion, hvor man skal følge en særlig sæt spilleregler for at blive accepteret. Og samtidig er jo kristendom en mærkelig ting i Danmark. Normalt betyder den alt, og på den anden side betyder den ikke noget, vel? Ja. Dyrker du asatroende, eller er det moderne asatroende, som vi andre er moderne kristne? Ja, man kan jo ikke rigtig være gammeldags asatro i dag, vel? Vi lever jo i nutiden, så hvad vil det sige at være moderne? Ja, jeg er glad for, at du spørger. Men det betyder nok, at jeg vil nok beskrive mig som moderne, ikke? Fordi jeg er jo et moderne menneske med en bil, og jeg drikker jo ikke møder og spiser fluesvampe og sådan nogle ting, vel? Men så det er et moderne med inkorporeret i den gamle tro inkorporeret i et moderne, ikke? Så det bliver sådan et mærkeligt et amalgam af forskellige verdener, ikke? Hvorfor besluttede du at blive asatroende? Ja, det var en onsdag i slut 80'erne, hvor jeg kommer gående ned ad gaden. Og der tænker jeg, efter jeg har talt med den før benævnte John Erik, at nu skulle det være. Jeg havde brug for noget i mit liv. Jeg havde brug for noget at tro på. Jeg havde brug for et tilhørsforhold. Bang, så skete det, ikke? Hvad forstår du ved at være asatroende? Er der nogle specielle regler, du følger? Nej, det er der selvfølgelig ikke. Man tror på et kosmos og en helhed, som er forbundet med nogle andre guder og nogle andre skikkelser end i kristendommen. Og det er jo det, som jeg tror på. Jeg følger ikke nogen særlige regler, udover at man lever i et univers, som er befolket af de her skikkelser. Mere har jeg ikke lige at sige til det punkt, tak. Jamen, tak Henning. Det var det. Ulf Svendsen hos dig. Ja.